Noget af det, som pakistanere også er meget stolt af, det er deres musik. Og det er især Qawwali-sangeren Nusrat Fateh har. Han døde i 1997, tror jeg nok. Men han, den dag i dag er han en legende, og faktisk er han anerkendt på verdensplan. Det er ikke noget, altså, og det er også det, der gør, at pakistanerne bliver endnu mere stolte, når de hører, at han faktisk havde så unikke evner, at andre har brugt dem, har brugt ham i deres musik, i deres filmmusik, og havde store intentioner og ambitioner om at arbejde sammen med ham. Jeg kan huske, at dengang han døde, der kom det frem, at Bjørk var på vej til at lave en plade sammen med ham, men de nåede det aldrig, fordi han så gik hen og døde. Men det havde, altså, så helt på det niveau har han kørt. Og det, som gør det endnu mere mærkværdigt, det er, at den musiktradition, han står for, det er jo den mest traditionelle musiktradition inden for den klassiske ramme. Og for anden, jeg kan ikke huske, om det er den 14. generation af Qawwali-sangere, han tilhører, eller i hvert fald 13. eller 14. eller det. Men det er simpelthen en tradition, der går i arv. Og det er ikke engang løgn, når jeg siger, at de lærer at synge, før end de lærer at tale. Nusrat begyndte at... altså han kom i lære hos sin far og sine onkler, da han var 4 år gammel. Han har, Nusrat havde kun en datter selv, og det, er også, det ligger også inden for den her tradition, at pigerne bliver ikke Qawwali-sanger. Det er de mandlige familiemedlemmer. Og hans nevø, Rahat Fateh Ali, som også er meget, meget berømt og meget populær, han har så overtaget efter ham. Og Rahat fik ligesådan, han kom i musikskole, om jeg så må sige. Og det, den her måde, altså det er sådan nogle, de baserer sig på, de hedder de klassiske familier. Så den her familie, den her tradition, den måde, de synger på, det er kun noget, de gør i deres familie. Det hedder granner, altså nogle klaner nærmest. Og en anden klan vil synge inden for sin tradition, og så fører de den tradition videre. Så det er både, at altså de bibeholder traditionen, de klassiske genre, og alligevel så formåede han jo at bryde lydmuren og blev verdenskendt. Altså med den der traditionelle form for musik. Det var, jeg ved ikke, om I kan slå ham op på YouTube. Der har været mega koncerter med ham i Paris. Og man fatter ikke en, altså alle dem, der var til stede, de fattede ikke en lyd. Ikke? Men efter 5 minutter, så sidder du i total trance og er fuldstændig en del af det, han er i gang med at skabe. Japanerne elskede ham. De sagde, at han var nærmest en Buddha. Og han fortalte historier med sine ord, og han spillede musik med sine hænder. Altså det er sådan, de beskriver ham.